bruge brobygningsteknikker. Paul Reumann har også været på klink, så vidt jeg kan læse mig til. Og så Johannes Strausdal havde en højskole, der var også bygget på Martinus. Den 8. marts i 81, der forlod Martinus denne verden, og bisættelseshøjtidelsen fandt sted i Tivolis Koncertsal på en søndag den 29. marts i 81, og 1500 mennesker deltog i højtideligheden. Jeg har truffet en af de damer, der var sekretær, da de fik henvendelsen. Hun havde en direktør, og han skulle rejse til USA, fordi de skulle lave noget Tivoli derovre. Og så kom der en anmodning om, det var tilladt at afholde en begravelse i Tivolis Koncertsal. Og det havde man aldrig før fået. Og så skyndte han sig, nu rejser jeg til USA, så det må du tage dig af. Og det første spørgsmål, hun stillede, det var, hvornår døde han? Ja, det er lang tid siden, jo så lugter han. Nej, kunne de så fortælle, at han er blevet balsameret og lagt i sinkiste. Nå, jamen, men hun havde så stået inde bag ved gardinen og set, hvordan det hele foregår. Det havde været meget smukt, sagde hun. Men altså, det var, de var så uvant med det der. Martinus Lehm var blevet behandlet over Instituts ønsker, og der var så tale om, at der skulle være et mausoleum op på Kling, men det kunne ikke gennemføres. Formentlig, fordi det ikke var tilladt at opføre på, altså uden jorden var indviet. Og det kan være, at det ser anderledes ud i dag, det ved jeg ikke. Så kisten blev ført til et kapel på Vesterkirkegård i København, og der stod den de næste 5 år. Men i den 8. marts 86, der blev Martinuskisten bragt til Frederiksberg Kirkegård, hvor den i dag kan ses bag kirken, hvor der er sådan ligesom en slags urnerum. Her ser vi, hvordan kisten bliver båret til Frederiksberg af Ove Voldby og Michel Lehm, der ses foran. Michel Lehm var jo Martinus' butler på hans gamle dage, og Ove Voldby havde været meget interesseret. Var kemisk ingeniør og interesserede sig meget for Martinus. Og her ser vi kisten, som man kan se den i dag, ned bag ved Frederiksberg, helt nede ved urnegravene, eller urne, hvor man sætter urnen op. Kort tid før sin død besluttede Martinus, at hans samlede værk skulle udgives under en fælles titel med navnet Det Tredje Testamente, stavet med I, fordi det var det smukkeste. Der så var der, kom der ikke noget ned under ligge. Dette var ikke modstand hos nogle af hans tilhængere, fordi de kaldte det kosmologi, og de kaldte det alt muligt andet, og de var meget bange for, at der skulle ske, at folk skulle flygte væk i rejsel, hvis man gav det ansøgning af, at det havde noget med Bibelen at gøre. Men Martinus holdt fast i, at hans værk var Bibelens fortsættelse og skrevet for nutidens intelligente mennesker. Og som jeg har før sagt, så havde menneskerne på Jesus tid ikke den intelligens, de har i dag. Så Jesus måtte nøjes med eksempler. Martinus skulle så beskrive det, hvordan det foregår. Man kan sige, at hele Martinus' værk er en forklaring på alt det, der står i Bibelen, og som har været uforståeligt, fordi kirkens folk har ikke selv forstået det bagved de fortællinger og liggende værdier. De siger jo stadigvæk, at Jesus døde for vores synders skyld, og så skulle vi altså ikke synde mere, men det kan man jo ikke helt forstå, når man kigger sig ud i verden. Så den hopper vi ikke på mere. I gamle dage var det jo en stor sælger, fordi man kunne jo få skrække med skærsilden. Og så klingede det jo kirkebøsten, man troede jo, man kunne betale sig for skærsilden. Så mange kirker har jo været utrolig velhavende. Ja, det er før reformationen. Ja, så kom reformationen. Bibelen starter fra en periode, hvor få individer kunne læse og skrive Bibelen, derfor præget symboliske. Det tredje med en forklaring på disse symboliske fortællinger, der mange nu kan læse og skrive som tænke selv. Det er derfor, at det er interessant, der er en studiekreds, det blev også nævnt, der hedder Påskemysteriet, hvor man går ind i Bibels tekst, og så får man Martinus fortolkning. Så kommer spørgsmålet, er Martinus forudsagt af Jesus? Hvem kan føle sig kaldet til at skrive forestillelsen af Bibelen? Er det usandt, så er det jo blasfemi, hvad Martinus siger. Er det sandt,
så er Jesus profeti gået i opfyldelse. Og Jesus' mission var jo næstekærlighed. Og Martinus påviste, at det kloge i at gøre det gode, det kan betale sig at være god. Men det er jo noget, der er interessant. Det kan betale sig. Jesus' profeti, jeg har endnu meget at sige, og I kunne ikke bære det, men når han den sandhedsånd kommer, skal han vejlede jer til sandheden, sige, han skal ikke tale af sig selv, men hvad som helst han hører, skal han tale, og de tilkommende ting skal han forkynde eder. Og det er altså det tredje testamente. Det er værket, det er ikke Martinus. Så kommer noget interessant. Er Martinus forudsagt af Nostradamus? Det er der en dansker, der påstår, som aldrig har truffet Martinus. Det var en ingeniørkaptajn Bimmelstein, der var under uddannelse som militærmand i Frankrig. Det var det sted, man blev uddannet dengang. Og der interesserede han sig for Nostradamus, og der støttede han på nogle ting. Og så skriver han blandt andet i sin bog, at der står i denne bog, altså den er jo på fransk, så jeg kan ikke læse det, men han skriver i sin danske oversættelse, at der står, at den skal bringe verden en mægtig religiøs forkyndelse om Kristi lære og endelig sejr, og at denne var bestemt til at skulle fremkomme i året 1920, og det ved profetiernes fremkomst har været bestemt, at denne først skulle forkyndes i vores gamle danske fædreland. Alt det er sikkert langt over, hvad selv den dristigste fantasi havde formået at forestille sig. Og på det tidspunkt havde Martinus jo ikke fået sin. Det fik han jo først i 21. Så det er jo interessant, at ingeniørkaptajn Bimmelstein får det ud af Nostradamus. Så er der Rudolf Steiner, som har sagt til Bernhard Løv, altså den danske repræsentant, jeg ser en rift i skyene over deres eget fædreland. Her vil opstå en ny færdenslærer. Han vil have behov for støtte, og det vil være dejligt der, som der var nogen, der ville hjælpe ham. Det er måske derfor, at Bernhard Løv allerede var indstillet på, da han blev klar over, at det var Martinus, at han ville hjælpe ham. Martinus citater, så længe der findes en blomst, kan erindringen om en højere verden ikke slettes ud. Hvor uvidenheden fjernes, ophører det såkaldte onde med at eksistere. Det onde er altså et resultat af uvidenhed. Det er jo også meget vigtigt at hæfte sig ved. Martinus symbol nummer 11 er et symbol på den evige guddom, og dermed det eneste billede, der viser Gud. Han fortæller selv, at han arbejdede med dette symbol, indtil to hvide skikkelser stod ved siden af ham og nækkede. Og nu er det godt nok. Han var jo perfektionist og blev ved med at rette. Men så følte han, at der stod to skikkelser og nækkede, og nu behøver du ikke lave flere streger. Og det ser jo sådan ud. Og det kender I jo sikkert alle sammen. Eller også kommer I til det. Spiralkredsløb af evigheden, det er et umådeligt spænd af tid, der strækker sig fra vores udviklingsbegyndelse i planteriet og helt frem til næste start i planteriet. Herefter starter et nyt spiralkredsløb på det høje plan, og således fortsætter det i al uendelighed. Så Martinus har altså beskrevet uendeligheden gennem sit symbol for det kosmiske spiralkredsløb. Martinus har syv gyldne regler. Han blev gang på gang sagt, han ville ikke give nogen regler. Det måtte vi selv finde ud af. Men han blev gang på gang, og så sagde han, okay, I får nogle syv regler. Fjern fra din bevidsthed. Fjender. Fjern grebet fjender fra din bevidsthed. Modsig eller svar aldrig på vrede, bagtagelser og andre slags ubehageligheder og rette mod dig. Sig aldrig noget ondt om nogen eller noget. Vær absolut sand eller oprigtig i alle livets forhold. Vær upåvirkelig over for smiger, ro for daden. Deltag aldrig i drab, sorg eller lemlæstelse. Lad aldrig dine tanker afvige fra beskæftigelsen med, på hvilken måde du bedst kan tjene dine medmennesker. Så der er nok, at vi kan øve os på. Således praktiserer du den højeste form for yoga eller den mest effektive og perfekte øvelse i den del af udviklingen, som er under din vilje, og som i den videre del af behandlingen af din natur, af livet selv, endelig fører dig til moralsk genialitet, eller omskaber dig, således at du bliver det perfekte væsen, eller et gudmenneske, det som Bibelen kalder et menneske skabt i Guds billede. Hvad er det, Martinus skal lære os?
Han er for os uden kosmisk bevidsthed, ser jeg det, som en slags forældreprincip. Han fortæller os om livet, men vi må selv gøre vores erfaringer. Vores forældre kan ikke hjælpe os heller. Selvom de har oplevet nogle ting og ser, at vi laver nogle dumheder, så kan de forklare os det nok så mange gange, men vi skal lige ud og prøve at lave de dumheder. Så hvad har Martinus betydet for mig personligt? Kendskabet til Martinus og hans værk har givet mig et fast holdepunkt i min tilværelse, uden at mig er der mange bevægelser, synspunkter og meninger, men jeg må jo have et punkt, et fast punkt, jeg kan måle det ud fra, og så må jeg bruge min sunde fornuft og vælge, hvad der er rigtigt for mig. Og det er Martinus et godt holdepunkt. Det er også igennem min studie gået op for mig, at vi med Martinus' værk står over for noget helt ubegribeligt, nemlig en ny bibel baseret på nutidens intelligente mennesker, der ikke mere kan basere deres tro på dogmer. Det er enestående og sker kun med flere tusind års mellemrum. Flere tusind års mellemrum, så det er helt enestående. Og jeg ved ikke om nogen af jer andre kan, jeg har ikke kunne finde en eneste sted, hvor jeg kunne finde en fejl, eller sige, der siger jeg noget andet, end jeg siger et andet sted. Så Martinus har selv udtalt i Livets bog 5, 18, stykke 1849, at hans eget værk er afslutningen på Bibelens testamente, der betegnes som det gamle, det nye og nu til slut det tredje. Der kommer ikke flere testamenter. Vi må selv igennem udviklingen opnå det næste trin, og så behøver vi ikke at læse mere, og så kan vi selv, ligesom Martinus, se, hvad det hele drejer sig om. Så er der spørgsmål, hvor skal jeg begynde som ny? Ja, mange finder jo første del af hovedværket svær læsning. Mange er enige om, at bogen Logik er et godt sted at starte, når man er begynder. Der er også en række småbøger, der behandler specifikke emner. Der findes også en række introduktioner til Martinus, der ikke er skrevet ham af ham selv. Blandt andet af svenskeren Niels Kalén, der er udgivet i 1980. Og det er en begynderbog på kun 93 sider, og den er udgivet på dansk i 1995 med titlen Kosmisk Livssyn. Der er også et andet eksempel, det er Rolf Elvings bog, Introduktion til det tredje testamente. Den er på dansk og på ca. 130 sider. Det var, hvad jeg havde at sige om Martinus. Og jeg håber, I er blevet klar over, at vi står over for noget stort her, men meget spændende. Tak for jeres lydhørhed. Og I må godt stille nogle spørgsmål. Så skal jeg prøve, om jeg kan besvare dem. Det sidder der så mange andre dygtige, der kan, hvis I har noget. Eller også skal det være, I trænger til en pause, og så kan vi jo tage det ind i en af de andre sale. Det må I bestemme. Tak.